Hej, jeg hedder Birte. Jeg er uddannet kostvejleder, og jeg har mit eget firma, der hedder Randligt Care. Her hjælper jeg folk til vægttab med nogle simple kostråd. Jeg har haft Ina i forløb, og Ina har været frisk på at stille op for at vise, hvordan man kan få en ny stil i forbindelse med et vægttab. I den anledning har jeg hyret style coach Helle Bille ind, så følg med her. Jeg hedder Helle Bille, og jeg er style coach. Og i dag har jeg fået æren af at skal vejlede Ina i noget tøj. Hun har været igennem et vægttabsforløb ved Birte Randlit, og det er der kommet nogle rigtig fine sæt ud af. Ina hun har en kropsform, som hedder en dråbeform, hvor hun har smallere skuldre, end hun er omkring hofterne. Derfor er det vigtigt, at hun får noget fokus op omkring sit skulderparti. Det handler om at gøre figuren så harmonisk som muligt. Det gør det ved alle figurer, og det er det, man bruger tøjet til. Du har en god højde, og det gør også, at du ikke skal tage så meget hensyn til dine længder. Så er der et punkt, der hedder ingen skæringer på bredeste punkt. Og der, hvor man er bredest, der skal man ikke have noget, der stopper, eller have noget, som larmer eller sætter fokus, hvis det er det, man ikke ønsker på sin krop. Jeg har fundet noget tøj til dig. Det er fra VIP i Hammel, og det er virkelig nogle rigtig fine sæt, og du er også blevet personligt udfordret i noget af tøjet, hvad du skal vælge. Du er god i nogle hvide bukser, du er god i noget fylde på skulderen, du er også god i noget med lidt længde på grund af din højde. Så du kan følge med her, og så kan du glæde dig til at se alt det flotte tøj, vi har fundet til Ina. Nu. Hej, mit navn er Josefine, og det er mig, der har butik VIP her i Hammel. Det er her, I har set en masse fint tøj fra, som jeg jo håber, I har fået en masse godt ud af, og nogle gode tips og tricks. Og så vil vi bare sige tak for nu. Hej hej!